Hejsa! Nu skal vi lave nogle lagkage på den. Til dem skal du bruge nogle æg, noget hvedemel, noget bagepulver, noget vaniljesukker og noget almindelig sukker. Vi starter med at slå æggene ud i vores skål. Og æggene har stået på mit køkkenbord, så de har stuetemperatur. Når du har slået æggene ud i skålen, så tilsætter du alt din sukker. Man kan godt piste det med en håndmixer, men jeg har en rørmaskine, så derfor vælger jeg at bruge min rørmaskine. Nu har jeg pisket det i cirka 2 minutter, så stopper jeg og tilsætter mit vaniljesukker. Og vaniljesukkeren, det sier jeg i for at undgå, at der kommer klumper deri. De klumper, der bliver tilbage, dem kan man lige mose med en ske, så får man det hele med. Så pisker jeg videre fuld hastighed på maskinen i cirka 2 minutter mere. Nu er massen pisket i cirka 5 minutter, og man kan sådan lave sådan et 8-tal ned oveni. Så ved man, at det er pisket længe nok. Så tilsætter jeg mit hvedemel og mit bagepulver, og det sier jeg også i for at undgå klumper. Og igen, de sidste klumper kan man lige presse igennem sigten. Så folder jeg det hele lige så stille sammen, for at bevare så meget af luften, som vi lige har pisket i massen. Og jeg folder det hele sammen lige så stille og roligt. Husk at komme helt ned til bunden. Det tager lidt tid. Så er massen færdig og klar til at komme i en bageform og ind og blive bagt. Nu hælder jeg dejen til min lagkagebund op i min form. Og jeg fylder formen cirka 2/3. Så er min lagkagebund klar til at komme ind og blive bagt. Den får 200 grader i cirka 30 minutter, eller indtil den er færdig. Nu er lagkagebunden bagt. Man kan lige stikke et grillspyd i og se, det kommer ud uden der sidder krummer på. Det betyder, at kagen er bagt. Jeg lader den stå og køle af i cirka 10 minutter, og så piller jeg den ud af formen. Nu har kagen stået i cirka 10 minutter. Formen er stadigvæk så varm, så man brænder sig på den. Men jeg løsler rundt langs kanten med en kniv, ganske hurtigt. Og så vender jeg kagen ud på en afkølingsrist. Og tager formen af. Den slipper ganske let, og det er ikke ret meget, der sidder tilbage i formen. Husk at pille papiret af. Så lader jeg den stå og køle af, indtil den er helt kold.